Clear it, no. Dano. No doubt. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Da, good of them. Der bare være en ordentlig kast dernede. Der er flere, der går efter den, tror jeg. Your primary objective is to kill them all. Objective is to eliminate the bounty target. Ovenpå. Bare full place. Ah, nej. Ja, yes, prøv at se. Sådan noget her kan vi bruge. Og så løber vi lige efter ham en gang. What? Most wanted? Hvad for noget? Undskyld mig, er jeg blind? Stangrenat, luksus. Bounty target is down. Well done. Rammer med én der. Sikkert. Don't be bothered. Oh, sindssygt. Oh, endnu mere sindssygt. Allerede 10.000, let's go, man. Hvad? Jeg tror, der står shotgun. Er du dumt, det her spil, det forvirrer mig i dag, man. Hvor er der en bar her? Hvad er der her? Then they're here if you need equipment. Jeg tror, du står fucking buy station. Eller ej. Ej, nu er jeg helt væk. Jeg sværger. Nu er jeg fucking dum. Ikke buy station. Jeg tror, der stod Subtronic shotgun. Jeg tror, der stod på den. Sker der skud sikkert? Ej, jeg er demon, bruh. Ja, jeg er demon. Jeg tror, der fucking stod Subtronic shotgun. Eller ej, jo, Subtronic shotgun. Den er noget dumt tilbage, så let's go. Vi er under. Jeg skal level min C58. Den skal levels. Det skal da blive leveled, kæde. Er han væk eller hvad? Han er siddet derfor. Warzone ligner sig selv. Ja, bortset fra jeg føler det ordentligt hårdt lige nu. Jeg har bare siddet og gamer det on-stream, eller i her mange dage og sådan noget. Jeg bare sidder og fucking spiller det ordentligt meget, så jeg så det fucking griner. Hvor han blev bollet ham der. Den her C58 her, den er fucking sindssyg, jeg svæver. Den gun her. Men ja, det ligner sig selv, altså mappet og så videre, det har ikke forandret sig allerede sådan. Let's get a plan, so... Ej, sådan et. Skidt, bruh. Er der police car eller sådan noget? Vildt nok, du kan finde interessen for det. Jamen, jeg ved det ikke, hvorfor. Jeg ved legit ikke, hvorfor. Det er bare det der... Ja, det værste ved, det var første gang, jeg prøvede det, der var det ene gang. Der følte jeg ikke engang, det var sjovt. Der lå jeg bare rundt og kedede mig ordentligt meget. Men hvad hedder det?
så gik jeg ind i spillet, og så spillede det. Og så pludselig så en aften sagde jeg, at jeg skal ind og spille det igen. Og så siden da, så har jeg bare synes, det var fucking griner. Han er heroppe. Nå, okay, han er simpelthen død. Er du seriøs? Er der en anden, der skyder på ham herovre? Har du så overhovedet ikke set Alpha into Ashes? Nej, det har jeg faktisk ikke. Og det værste ved, det er, nu hvor du siger det, det spil har jeg bare fulgt, siden det blev released, eller siden det blev announced dengang. Og så er jeg bare ikke fulgt med det overhovedet siden. Jeg var ved at købe... hvad hedder det? Jeg var ved at købe... Asmund går der live med det lige nu. Ej, nice, man. Shit. Har du også set, at han spiller Final Fantasy? Har du set det? Og har du set, der er en Wodef, der har sagt til Asmongold, at han er en fucking idiot? Eller et eller andet, en tumpe eller et eller andet? Jeg tror, det er han, der har bounty på mig. Har jeg godt set det, men fatter ikke noget? Nej, jeg gør heller ikke. Der er for meget fest og farver osv. osv. Holy fuck. Der er alt for meget, der får. Furry fancy, skal der clients? Det er rigtigt, det er... Jeg elsker furries. Der er sindssygt. De er ordentligt dejlige, mand. Nå, nu går der ikke lang tid, så får Jacob net. Hvad er clients? Har du prøvet... hvad hedder det? Har du fået prøvet Wolf? Jakob internet nyrøv. Jamen han har faktisk købt. Han har faktisk betalt regningen. Hvordan er det, Prince? Jeg er bare i gang. Ja, men du var joiner den dag der, og så var du fucking stiv. Jeg tænker, det bliver sgu nok ikke lige i dag, han joiner. Eller det bliver sgu nok ikke lige i dag. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg vil spille. Du er den der dilemma der, ja. Request recon flyover. Jeg tror, det er, jeg kunne købe en søn. Does anyone need this? Men altså... Overvej på hovedpadder. Ja. Ja, men også, det er også sindssygt nok, jo. Det er bare, hvad man vil. Det er bare, hvad man vil. Gør, hvad du vil. Gør, hvad du føler, far. Let's get a little Jones. Healer en p-rolle. Det er bare ordentligt crossdresser, når man spiller healer. Er to sæt gange, jeg skal lige have mit p-tøj på og sådan noget. Det var det. Ej, spytter han lige på mig. Spytter han lige på mig om det. Fucking taber, man. Er du der for en, man? Der var en, og så... Hun er herinde. Ja, det er jeg jo set op i. Penge jeg har.
Men jeg ved det ikke, Clans. Jeg ved ikke, det kan godt være, at jeg snart kommer ind og spiller noget WoW med dig. Jeg har selv lidt sådan en lille itch for det. Hvis du forstår. Så nu må vi se, om det kan blive til noget. Fuck. Ja, det kunne faktisk godt være. Kender du ikke det, at man får den der itch der? Vi har også nu siddet og snakket med skudsæk om det og sådan noget der. I et par dage. Eller her for et par dage siden, jeg ikke husker, hvornår det var. Det var efter Italien-kampen, så det var dagen efter. Det var den 8. Og snakkede jeg med ham om det. Og så blev jeg sådan der. Mm. Men jeg ved, jeg har bare det der samme problem. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skulle spille, hvis jeg egentlig skulle spille det. That is a very big problem. Jeg har 8 level 60. Ja, men du er jo sindssyg. Altså, du er jo umenneskelig. Bounty target identified. Slot the bastard. Holy shit, han har meget liv, følger jeg. Jeg slagter lige nu, hallo? Jeg ved bare ikke, hvad jeg skulle spille. Men jeg tænker bare måske at spille videre på min charmant, fordi han er jo griner nok alligevel. Så jeg synes, han er nice nok alligevel, jo. Jeg kan godt lide ham. Ikke fordi han er dårlig, jo. Du er necro? Jo, jeg er necro, lort, jo. Skal jeg lave det om, eller hvad? Jeg skulle da helt 100 gå elementet. Ja, det kan godt være, jeg vil gå, hvad hedder det? Det er pis. Request recon flyover. Fucking ghoster. Jeg så. Holy, de er syge. Altså, du mener Paladin, ikke? Shaman. Eller Paladin for helvede. Jeg roder rundt i mine ting i dag. Nej, som... Holy fuck, de er gode. Nå! Jeg ved sgu da ikke, hvordan jeg kan ikke det der. Det kan jeg ikke forstå. Jeg forstår ikke den sprog. Ej, sådan ordentligt. Nå, hvis det spager så. Hvad fanden skal jeg købe her? Skal jeg købe en til dem her? Jeg har fucking 2. Jeg har ordentligt mange penge, mand. Jeg har fucking 14.900 her. Kan du skifte comment? Ligegyldigt hvad på dit show? Metaen er skiftet. Nå, så jeg skal ikke... Nå, okay. Så jeg, altså, Necrolord er slet ikke god mere overhovedet, eller hvad? Undskyld, hvor fanden blev han af? Blev han op igen? Han sidder lige der, mand. Holy shit. Ej, hvor klap sted at sidde. Helt ærligt, mand. Come on, bro. Hvad er det der? Combat bow ad, mand. Vi tager den. Og jeg har engang en gasmask. Lol. Elementet hedder Night Fae. Og Restoration, Venthyr. Jamen, så sker jeg Night Fae. Er det dumt, Clients, Night Fae? Fordi, er det ikke... Så får du den der, hvor det er... Hvad? Så får du den der, hvor at, du bare skyder alle mulige magier af helt vildt. Den er fucking nice. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Request recon flyover! UAV entering the AO. Oh. UAV entering the AO. Ja. Moving. Be advised, UAV is bingo fuel. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Oh, not good.
Jeg skal op igen. Jeg skal ikke være her. Jeg kan ikke... Jeg ved ikke, hvor der henter ham der. Og så er jeg pænt mellem to sniper. Det kunne jeg ikke lide. Me don't like you. Not the good. Foran den, er I klar? Ej, den får den ikke. Never mind. Det er som Druid. Nå, men er det ikke det samme som Clans? Det er sgu da det samme. Er det ikke det samme? Altså lige meget, hvad for en Covenant? Nå, det troede jeg. Jeg troede, at Covenant, den bare gav dig to. Bollede han ham der, eller hvad? Ja, en sniper. Åh, den lille taber, mand. Forskellige pads per Covenant. Ja, ja, per Covenant, men... Hvad hedder det? Oh. Per Covenant, ja ja, men hvad hedder det? Ryder Shaman har ikke samme Covenant ability. Nej, dumt var noget. Så troede jeg nemlig. Det var det, jeg troede. Push on for den, du har garanteret 100.000 rundt om. Jeg får slået min kæderekord lige om lidt. To kæds. Ryder Shaman har ikke samme Covenant ability. Jeg troede jeg bare. Det er okay. Bam. Target mark, send it. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Ej, hvad laver jeg? Ups. Fuck, jeg er dum, hallo. No hits on that run. Request. UAV entering the AO. Hvad har shamanen? Hvis der bliver elemental. Hvad der hedder Fade Transfusion. Hvad gør det? Sidste kæde, så har jeg slået med en PR. Lol. Giv mig lige mit våben tilbage. Meget gerne tak den der. Hov. Ja. Kan jeg ikke huske, hvad den gør? Åh, shit. Jo. Ej, man kan ikke bruge dem der nu, vel? Prøv lige. Jeg ved ikke, om det er for sent ind i Bounty target identified. Slot the bastard. Hvor skulle han? Men det kan godt være, at det spiller jeg. Ved Clans. Så spiller jeg Elemental Shaman, fordi jeg synes også, at Elemental er fucking grineren. Altså, det er nok den sjoveste caster-klasse, der er sammen med Mage. 100. Han er ikke derinde, man. Og den er heroppe. Flyover. UAV entering the AO. Enemy UAV overhead.
bounty target is down. Well done. That's one in here. Yeah, vi gider ikke at have den der. Hvor er min stunts? RTB for resupply. Finish the fight. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Altså, hvorfor har de alle sammen de der klamme masker, mand? Loadout drop inbound. Jeg gider ikke engang tage loadout. Jeg har fucking 24k, hallo. Enemy soldier incoming. Alle er også bare ghostet nu. Alle er ghostet. Hold nu op! Nå, hvor er der været? Pick dig selv i øret, så. Helt han. Han er helt over, han er over til huset. You got gas inbound. Safe zone relocated. Er der med hjerte nu? Jeg hører den eller anden, ellers er det til tæppe der. Jo, det er du dum, min håndflader? Er du dum? I er tilbage. Nice, sindssygt, Tumle. Tillykke, bror. Det er fucking fedt at få skiftet skærm ud. Hvad er det så for en, du har nu? Spejl i zonen. 144, ja 14, 240 her. Arh, dum en skærm, mand. Hvad panel er det så? Oh. Hvad panel er det så? IPS-panel, okay, shit, okay. Nice, bror. Det er en god skærm så. Den har du også betalt mange penge for så. Du var sød og gå op. Der er noget firmware fejl på den, som du skal ordne. Ja. Det kan der tit være. Den flækker. Åh, oh, dum og nederen. Husk, du kan udskifte den. Husk, du kan udskifte den. Jeg er bange for, at der er en derovre. Enemy UAV overhead. Og en, der skred.
safe zone. You made it through and took it. Well done. Vessin! Ooh! Vessin! Så slår jeg bare min PR med 5 kills, man. Det var sindssygt. Vessin! Ooh! Det var sygt spillet, man. Det var fucking sygt spillet med den der crossbow der. Det var sygt spillet. Med den crossbow der, eller med den bow der, jeg er fucking ligeglad. Det var sindssygt spillet. Hvad så? Var du heldig igen? Ja, jeg er fucking heldig, bro. Jeg ved ikke, hvor meget... Kan man junk it? Frist? Mm. 6 god damage. Hvad er den anden gun, du bruger? Hvad for en af dem? Det er den lille en der. Er du dum? Jeg ryster helt, mand. Er du dum, mand?